Godt. I dag skal vi så have planlagt jeres klassefest i klassens time. Ved du hvad, jeg vil faktisk gerne lige have, at I tager fødderne ned, ikke også? Man sidder ikke med fødderne på bordet her. Tak. Hvad tænker I om... Nej, vil du godt lige rejse op. Hvad tænker I om klassefesten her? Hvad kunne I tænke jer? Jeg tror nok, du skal spørge ham, der som sidder der. Hvorfor skal jeg ikke spørge dig? Fordi han er den klogeste. Det er ham, der er nørden. Ja. Altså man skal tale pænt nørden, som I kalder ham, har et navn, ikke også? Jeg kan ikke huske den. Så der stod stol på hans trøje. Ja, det er hans efternavn, tror jeg. Men jeg kan ikke huske hans navn. Nej. Godt, vi lader være med at diskutere navn, men jeg er nødt til stadigvæk at høre jer. Hvad kunne I tænke jer at spise til sådan en klassefest? Hvad for noget musik skal vi have med? Er der nogen, der skal stå for musikken? Og... Altså, den der tager jeg lige. Tak. Så vi ligesom lave en plan her, ikke også? Jeg har brug for at få jer med. Det er ikke mig, der skal holde fest. Så bliver det bare ej, når vi holder det i skolen, så har vi jo regler om, at alkohol er ingen del af det. Apple juice. Apple cola. Så det drikkevaren, det skal være apple juice og cola. Undskyld. Hvor meget skal I betale? Fordi I skal jo selv være med til at betale den her fest. Hvor meget synes I, det er rimeligt at betale? Hvad tænker du? Jeg gider ikke. Det er ikke matematik, så ikke de vil tage. Nå, men så får I bare ikke noget at spise, hvis ikke I vil betale noget. Så enkelt er det. Hvad vil du sige? Altså, når vi betaler 50 kroner hver, så er det skille godt, men det er det koster. Hvad tænker I om 50 kroner? Altså, man kan ikke få så meget for 50 kroner hver. Jo, altså jeg ved ikke betale det. Ja, det giver. Ja, hvis du får dine forældre til det. Altså. Ja, men altså, jeg tror, det får min mor ved at betale så meget. Nej. Okay, 50 kroner. Vi har klassefest, I skal have æblejuice, I skal have cola, og I vil betale 50 kroner, det vil sige, I skal finde noget mad. Ja, undskyld, jeg forstyrrer, ikke også? Du. Godt. Vi tager pizza og spise, det var et godt forslag. Og så skal I huske på, at I skal alle sammen være her kl. 18. Det er for hele klassen. Hvorfor er det umuligt? Klokken 6. Jeg kan ikke stå op så tidligt. Nej, jeg sagde kl. 18. Søde ven. Okay. Nu er jeg med. Godt. Vi ses på fredag kl. 18. Det er mega fedt, når vi klasse. Ja, egentlig. Selvfølgelig. Det er dyr. Ej, skrid med dig. Jeg kan så glo på, at jeg bliver så klar. Hvem er du? Eller hvad fanden er det for noget egentlig? Absolut. Han skal også med til klassefest. Det synes jeg. Vi er sådan nederne. Så der er en damer til os. Han skræmmer dem alle sammen. Ja, men Ja. ødelægger helt for os. Han skal med en anden søde pige. Hvis vi bare lader ham over i hjørnet, det er okay. Vi går. Ja, han skal bare ikke ud i Bare for fest. ikke drømmer. Vi ser bare, at Bente skal sætte sig på ham. Bente sætter på. Ja. Ej, hallo, hvad nu hvis det er sådan, hallo, jeg har en idé. Hvad nu hvis det er sådan der, at vi hiver ham ud, og så gør han bange, eller det noget andet? Vi giver ham sne. Ja. Det fortjener han faktisk. Det er Ej. altid så irriterende. Ja. Hvor blev han af? Jeg skal spørge ham, hvornår sidste gang han var i bade. Nej, kig der.
huske det.